Sådan, ja. Hvad er I siger? Hvordan er hun bestået i? Hun er blevet druknet. Kan badekar. Den var her, Michael. Skal vi her? Nej, jeg går ikke ind i det lort der. Går du med, Michael? Ja, jeg går med. Hvad så du? Jeg har fået noget i håret. Hvad så du? Jeg ved ikke. Ej, jeg har fået et eller andet. Jeg kan mærke et eller andet. Prøv lige at gå væk. Som om det drøber ned i hovedet på mig, mand. Ja. Rolig. Ken, rolig. Så prøver vi lige igen. Rolig, Ken. Rolig. Hold lige den her. Rolig. Jeg kan ikke fordrage det her, mand. Ken, hvad fanden sker der? Jeg ved det ikke. Der er noget inde i stuen. Jeg går ikke derind. Michael? Hvor? Skal vi køre, dreng? Ja. Vi kører. Prøv at spole lidt længere tilbage. Der, pige. Hun kommer der. Der var hovedet. Prøv igen. En gang til. En gang til. Der var hun. Se hovedet. Det kigger på dig nu. Hendes øje der. Fy for helvede. Prøv at kigge. Fuck, hvor er den tid. Prøv at kigge. Nu har vi tegnet billedet op på skærmen. Se øjnene og håret tydeligt. Ja, imens jeg filmer, så lå det ikke. Nu lader den blive her væk på skærmen. Her er helt tydeligt en lille pige på 4 år, der går forbi Kenneth. Det er helt tydeligt et spøgelse, vi har med at gøre her. Et tydeligt set øje, der kigger på dig. Kig på øjet her, det er tydeligt at se. Hun har pupillen der. Det er for hyggeligt. Det er for uhyggeligt.